Er dit tastatur en bakteriebombe? Har din mobiltelefon fremmede organismer gemt mellem tasterne? Og hvorfor er der ingen, der gider rengøre den møgbeskidte fjernbetjening? Skal du have det rent, skal du bruge CyberClean, den nye revolutionerende rengøringsformel til elektronisk udstyr. At skille sit tastatur er nærmest umuligt, men med CyberClean skal der blot presses ned, så trænger den automatisk ned i selv de mindste sprækker, fjerner snavs og støv og dræber bakterier i løbet af sekunder. CyberClean trænger ind i kroge og hjørner, men kommer altid helt ud igen. Pres ned, og skidt og snavs forsvinder. CyberClean er testet på laboratorier og har bevist effekt. Endelig kan man sikkert og effektivt rense digitalkameraer, joypads, musikafspillere og stationære telefoner. Hemmeligheden ligger i den patenterede 3-1-formel, der trænger ind snævre steder, fjerner snavs og smus og dræber bakterierne øjeblikkeligt ved kontakt. Alt i alt efterlader den elektronik rent, hygiejnisk og frisk duftende. Dirt and crumbs get trapped in my laptop all the time, but with CyberClean, I press it on and the mess is gone. CyberClean er perfekt, når man rejser, og det kan bruges til mere end bare elektroniske produkter, kuglepenne eller nøgleringe. Det bedste er, at det ikke efterlader en klistret overflade, hvilket gør det sikkert at bruge på følsom elektronik. Desuden er det genanvendeligt op til flere gange. Slut med at gøre rent på den gammeldags måde. Med CyberClean er rengøring sjovt og let.